Vi skal se på planens ligning og hvad der sker i den ligning. Øverst her ser vi planens ligning, som altså viser, at a gange x minus x0 plus b gange y minus y0 plus c gange z minus z0 er lige med 0. Og for at forstå den ligning, så skal vi se på, hvad det er, den egentlig repræsenterer. Vi har her vores plan, det kalder vi planet alfa, og ligningen kan undersøge, om et givet punkt ligger inden for et givet plan, altså alfaplanet i det her eksempel. For at bruge den her ligning, så må vi forudsætte, at vi kender et punkt P0 i det her plan, og at vi kender planens normalvektor, altså normalvektoren til planet alfa. Hvis vi har et punkt, som vi skal undersøge, ligger inden for planet, så kan vi altså undersøge, om denne her vektor P0, P-vektor, ligger inde i planet. P0P-vektoren må altså stå vinkelret til normalvektoren. Det vil sige, hvis normalvektoren er her, og vi har vores punkt, eller vores vektor her, og vi har planet, så må det altså være vinkelret med hinanden. Det vil altså sige, at hvis vi prikker disse to punkter, P0P, eller disse to vektorer, gange med normalvektoren til alfa, de er ortogonale, så det må altså give os 0. Vores P0P-vektor har koordinaterne x minus x0, y minus y0 og z minus z0. Prikker vi dem med vores normalvektor til alfa, som har koordinaterne a, b og c, giver det altså os planens ligning her. Det var sådan, at planens ligning fungerede.